Danmark er lige blevet tildelt VM i badminton 2014. Hvordan føles det? Det føles helt vildt fantastisk. Det er stor anerkendelse til dansk badminton. Og 2 år nærmest tilbage nu, som vi har brugt på at arbejde på at få det her VM til Danmark. Så det er en stor forløsning, og jeg er rigtig, rigtig stolt. Hvorfor tror du, de valgte Danmark frem for de andre?